Prøv lige at stå i kort, ikke? Og du kan låse sidste tak for at sige noget. Vi tog at stå i kort, men vi tjekkede ikke opgang. Nej, ikke Vi kommer fra Too Good To Go, og vi har iværksat fra madspil til måltid. Vi er en nystiftet landsdækkende organisation, som hjælper udsatte mennesker i Danmark med at donere overskudsmad. Og nu kan I alle sammen være med til at gøre en kæmpe forskel. Lige præcis, når vi har en landsdækkende aktion den 13. december, hvor du enten kan være frivillig eller donere penge. So on 13th of December, join as a volunteer or donate 20 kroner to support homeless people with food. Kom og hjælp, det gør en kæmpe forskel. Følg aktionen på framadspiltilmåltid.dk eller hashtag framadspiltilmåltid. Ja! Lad os gøre det! Lad os gøre det! When a cloud from Africa came here, I just want to say thank you. Yeah. As you say in Swahili, asante sana. Asante sana. Asante sana.